Okay, her bag ved mig, der hænger der en knagerække med tøj på. Og det er ikke bare en knagerække, det er også en god idé, som Københavns kærestepar fik i går. Det tøj, der hænger her om bagved, det er nemlig tøj, som de hjemløse kan tage, og som du kan hænge op på, hvis du ikke har brug for det længere. Okay. Her. Der er vi i fokus. Okay. Sten Rosenqvist, landsformand for Hjemløseforeningen SAND. Hvad synes du om det her initiativ med at hænge knager op? Jamen det er da et fantastisk godt initiativ, og det er dejligt, at folk begynder at gøre sådan nogle ting. Det er bare lidt sørgeligt, at det er civilsamfundet, der skal løfte den her opgave. At det ikke er kommunerne, der lever op til deres ansvar, og sørger for, at der er de her arbejdspladser, der skal være ifølge loven. Men det er jo fantastisk, at folk gør det. Hvorfor tror du, at folk gør det? Jamen altså, nu har der været så meget opmærksomhed omkring hjemløse, og hjemløse dør på gaden af kulden. Så kommer folks empati. Gudskelov, at den kommer tilbage. Så det er nok derfor. Er der brug for et initiativ som det her med de guldgrader, vi har nu? Ja, i allerhøjeste grad. Flere af den slags. Og flere, som åbner garager og kælderrum til hjemløse. Ja, for hvad kan man gøre, hvis man gerne vil hjælpe til? Jamen altså, der er folk, der ringer til mig og spørger, hvad de kan gøre. Og jeg siger, jamen, det de gør nu, det er det, de kan gøre. Giv en kop varm kaffe, en sandwich, når de møder os på gaden. Tag varmt tøj, som de også gør nu. Det er det, civilsamfundet gør. Tusind tak.